Her på Fuglebjerg Internat gør vi meget brug af plejefamilier. Uden alle vores plejefamilier kunne vi slet ikke hjælpe så mange katte, som vi i virkeligheden gør. Det man gør som plejefamilie, det er, at man stiller sig selv og sit hjem til rådighed for katten, indtil den er gammel nok til at komme tilbage på internatet, hvor den skal neutraliseres og vaccineres og øretatoveres, og så skal vi finde en blivende familie. Små killinger har bedst af at vokse op i forhold, som gør, at de får den mest naturlige opvækst. Og det er ikke i et bur. Det er sådan, at vi stiller alt til rådighed. Man har ikke nogen udgifter af det. Vi stiller alt til rådighed. Det vil altså kattebakke, kattegrus, mad og græssetræ og legetøj. Alt, hvad man nu skal bruge. Til gengæld så skal vi bede vores plejefamilier om at investere sin tid og give os nogle tilbagemeldinger en gang imellem. Og vi har en vagttelefon, der gør, at man kan få fat i os døgnet rundt, hvis der skulle opstå en akut situation. Jeg skal huske at sige, at det er frivilligt og ulønnet arbejde, så man skal gøre det af interesse. Hvis du sidder derude og godt kunne tænke dig at gøre en forskel, så er du meget velkommen til at kontakte os for en snak om, hvorvidt du kunne bruge som plejefamilie, eller I kunne. Det er meget forskelligt, hvilke type plejefamilier vi har behov for der er forskellige behov hos de forskellige dyr. Så vi har i princippet brug for alle typer af mennesker og hjem, for at få de bedst mulige katte ud af det. I kan kontakte os på vores telefonnummer. Det er nummer 60 63 16 50. Eller også så kan I mail til os på post@blæsenborg-pension.dk. Vi skal nok bestræbe os på at vende tilbage hurtigst muligt. Tak for din tid. Her har vi Rosa og hendes 4 døtre. Og som I kan se, så er der gang i den. Det er nogle herlige misser. Rosa og hendes 4 børn er simpelthen så søde og så glade og så kælende. De har brug for en plejefamilie, og det er ret akut. Fordi killingerne er kun lige knap 6 uger. Så vi har brug for en plejefamilie, hvor Rosa kan være med sine 4 piger. I hvert fald 6 uger endnu. Det vigtige i den her forbindelse, det er også, at der ikke er andre dyr i det hjem, Rosa skal ud til. For Rosa bryder sig ikke hverken om andre katte eller hunde. Hun elsker sine 4 piger ubetinget, og hun er sindssygt glad for mennesker. Og meget, meget kærlig og hengiven. Upsa. Så det vi har brug for, det er en plejefamilie, gerne med børn i alle aldre, og et dejligt hjem, hvor de kan få lov til at tus rundt og vende sig til alting. Men der må ikke være andre dyr, desværre. Det er ellers noget, vi sætter meget pris på til killingerne, hvis det er, der er andre dyr. Men det går altså ikke, for Rosa, hun er lige voldsom nok over for de andre. Så, Bise. You're doing busy. Yeah, no busy.